Par nummer 3, Christina Roslund og Sten Lund. Hvad synes du om det her, den her flotte opvisning? Jamen, jeg synes, det var rigtig godt. Og der var både shimmy og pop fiction, og vi fik det hele med. Og det er jo en rigtig shimmy kjole, den der. Den ved noget. Rigtig godt. Smart nummer, sjovt nummer. Men jeg vil sige, det irriterer mig, at grundtrinet ikke bliver danset lidt bedre. Tænk, en gammel dansefrøken, som jeg jo er. Det irriterer mig. Men jeg vil sige, du ser godt ud, du er blevet forpustet, du har gjort meget ud af det. Det er grundtrin, skal der arbejdes på. Men nummeret er flot. Og I ser jo strålende ud. Jens Werner! Jamen altså, jeg kan jo ikke være uenig med Britt, at med hensyn til, hvis man kigger på det tekniske, så jo, så er der selvfølgelig mulighed for, at det kan blive bedre. Men altså, du har haft så kort tid til at lære det. Nej, det jeg vil hellere lige måske prøve at pointere lidt, det er, som jeg også sagde sidst til jer, det er rytmiske, det er fødder og ben. Det er musikalske, det er melodiske, det er oppe i kroppen. Og på toppen af det, Christina, der kommer indlevelsen, og du havde alle tre dele. Det er meget flot. Det er meget flot. Allan Thorensberg, en kort kommentar. En kort kommentar. Jeg er også meget imponeret over indlevelsesevnen. Og jeg er meget imponeret over den måde, at du fanger alle herinde i rummet. Flot klaret. Flot klaret. Christina og Sten, tak for dansen.